Velkommen til kapitel 5 i det på bogen, der hedder På vejen tilbage. Det er det maleri, der hører med til det kapitel. Ja, det store råd hedder det her kapitel. Der stod de så, Aron og mit barn og jeg, foran den smukkeste bygning. Jeg selv hang som en bevidsthedsform over dem og så den smukke bygning. Jeg har ingen ord, der kan beskrive den, andet end den var ikke af denne tid, og helt sikkert ikke af denne verden, i hvert fald ikke den verden, vi kender. Den var fysisk, og så alligevel ikke. Det var nat her, og det var koldt overalt. Hvor man så hen, var der sne. Meget sne. Der var også nogle få snefnug i luften omkring os. Men over os var der mørke skyer, men de var ved at trække væk, og i det fjerne dukkede den klareste stjernehimmel op. Arne var stoppet op med mit barn og jeg på armen. Han støttede hende blidt i ryggen, så hun kunne læne sig bagud og se op på den smukke himmel. Jeg selv var fanget af fascinationen over den store smukke bygning foran os. Den var lavet af vand, levende vand som et vandfald, men meget mere rolig. Udefra kunne man ikke se ind, men jeg kunne godt forestille sig, at man indenfra kunne se ud. Uden at vente på de to andre, svævede jeg indenfor i bygningen. Ganske rigtigt, som jeg havde forventet, kunne jeg stå og se lige ud. Væggene var lavet af vand, fysisk og alligevel ikke. Herinde var alt lavet ligesom udenfor, af naturen selv. Men hvor det var nat, vinter og koldt udenfor, var det varmt og sommerligt herindenfor. Det var som at gå i en skov, men bare indendøre. Jeg var trådt ind i en stor sal. Langs væggene stod der nogle små bålfade, og der var ild i dem alle. Men det var en ild ulige noget, jeg nogensinde har set. Ilden var hvid og blå. Den udsprang ikke fra en brændeknude eller andet. Den så ud, som om den udsprang fra sig selv. At være sin egen kilde. Hvor ville jeg ønske, du kunne se det. At jeg kunne tage dig med hertil og vise dig det. Bygningerne, folkene, ilden, salen, stjernehimlen, sneen og vinteren udenfor og sommeren indenfor. Det hele var så magisk, og jeg kunne mærke magien helt ind i knoglerne. Det tror jeg også, du ville kunne. Inde i midten af salen stod der et stort bålfad. Da jeg så det, forstod jeg straks, at det var herfra, de små ildfade fik deres kraft. De udsprang slet ikke af sig selv, men af dette fad og denne ild. Rundt om ildfadet i midten var der 7 stole, de dannede tilsammen med det store bålfad, ligesom den indre cirkel. Stolene var lavet af naturen selv, pil skød op af jorden, snodede og drejede sig ind i former, der tilsammen skabte de 7 stole. Det var smukt og helt i tråd med resten af oplevelsen her. Et lille stykke derfra startede der en række af bænke. De var formet ud af væltede træstammer. Skønt trammerne var væltet, bar de stadig grønne blade og så meget levende ud. Her var så ubeskriveligt smukt alle vegne. Jeg stod og så rundt i salen, da jeg fik øje på Aren med mit barn og jeg på armen. De var også kommet herind. Foran dem stod en meget smuk kjole. Foran dem stod en meget smuk kvinde. Hun bar en kjole, der var lavet i blåt og hvidt. Hun havde langt lyst hår og udstrålede så meget kærlighed og venlighed, at det var nærmest lidt overvældende. Mens jeg stod og så på kvinden, skete der noget. En uvant følelse af tryghed, noget jeg ikke havde mærket i mange år. Det var som at være barn igen, men uden alt det grimme. Jeg tror ikke, det var mig, der havde disse følelser. Det var mit barn og jeg. Hun smilede til kvinden, men lænede sig lidt genert ind til Aron. Jeg mærkede igen denne fantastiske, men fremmede følelse af tryghed. Noget vågnede inden i mig. Det lå i udkanten af min bevidsthed og bare ventede på, at jeg greb det. Men inden jeg greb det, var det væk igen. Mit barn og jeg så over på mig. Først troede jeg, hun så noget bag ved mig, men med et vidste jeg bare, at hun så mig. Eller måske hun bare fornemmede min tilstedeværelse, selvom jeg kun var her i ånd. En slags bevidsthedsform. Jeg forsvandt lidt ind i mine egne tanker, og næste gang jeg så over på de 3, kvinden i den blå kjole, Aron og mit barn og jeg, stod han ikke længere med barn og jeg på armen, men havde sat hende ned på gulvet, men holdt stadigvæk fast i hendes lille hånd. Jeg så på kvinden i blåt. Hun satte sig på hug foran barnet og rakte sin hånd frem mod hende. Den gamle mand slap barnets hånd, så hun kunne hilse på kvinden. Da hun tog barnets hånd, sagde hun kærligt, velkommen lille måneprinsesse. Barnet så op på kvinden med store øjne, men hun sagde ikke noget.
og jeg blev ramt af en uforståelig glæde, og følelsen fra før vendte tilbage. Der var noget på spil her, noget der var større end os alle. Og så var øjeblikket over. Jeg vidste ikke, hvad det var, der var sket, men det var magisk. Der var kommet mange mennesker og andre væsener ind i den store sal. Jeg så ud over forsamlingen og undredes. Hvad var det, kvinden i blåt havde sagt? Velkommen, lille måneprinsesse. Hvorfor havde hun kaldt mit barn og jeg for måneprinsessen? Der kom ikke noget svar til mig, så jeg vendte igen mit opmærksomhed mod kvinden. Hun havde rejst sig og sagde nogle få ord til Aron, hvorpå han atter tog mit barn og jeg i hånden og tog hende med over til bænken, hvor de satte sig ved siden af hinanden lige i udkanten af den indre ring. Rundt omkring var folk ved at finde deres pladser, og jeg var forundret over, hvor hurtigt de mange mennesker kom på plads. I det øjeblik, den sidste satte sig ned, brød de alle ud i sang. Først startede de med en sang, der blev sunget på nogle meget lyse toner, som en slags velkomstsang. Jeg forstod ikke ordene, da de blev sunget på et sprog, jeg ikke kendte, men ordene var smukke, som en sang i en sang. Efter lidt tid slog de over i nogle mørkere toner, og 6 personer trådte ind i salen. De 6 personer var alle kvinder, som gik meget majestætisk og ranke, ligesom Kleopatra. Der var noget ved kvinderne i dette land. De var uden skam og uden skyld, stolte af at være det, de var. Kvinder, der var lige med mændene. De 6 gik hen til stolene i inderkredsen og satte sig. Det undrede mig, at de kun var 6, for der var jo 7 stole i inderkredsen. Hvem var den sidste stol til? Jeg så mig omkring for at se, om den 7. var på vej, men ingen lod til at komme. Jeg blev opmærksom på folkene omkring mig. De kiggede alle på Aron. Var Aron den 7.? Jeg ved ikke, hvorfor det overraskede mig, men det gjorde det. Han rejste sig og tog barnets hånd, og sammen gik de ned til den tomme stol. Han satte sig og tog hende på skødet. Jeg forholdt mig helt i ro og blev bare der, hvor jeg var. Jeg så Aron, han lænede sig frem og viskede noget ind i øret på mit barn og jeg. Stor var min forbavselse, da jeg opdagede, at jeg kunne høre alt, hvad han sagde, lige så tydeligt, som hvis det var mit øre, han havde talt ind i. Jeg var åbenbart forbundet til mit barn og jeg. Jeg så kvinden, der havde kaldt mit barn og jeg for måneprinsessen. Hun rejste sig og tog ordet. Samtidig var det, at jeg kunne høre Aron hviske. Kvinden, der taler nu, hedder Ali Maria. Hun er altings moder. Med et forstod jeg, hvorfor mit barn og jeg havde følt sig så tryg i nærheden af denne kvinde. Hun var det moderlige ophav, og vi var alle hendes børn. Ali Maria talte til alle i salen, da hun sagde, jeg takker jer alle for at være mødt op. Tak for jeres store opbakning. I dag er måneprinsessen vendt hjem til os. Hun vil indtage sin rette plads blandt os. Jeg troede, hun talte om mit barn og jeg, men mens hun talte, faldt hendes øjne på mig, og jeg begyndte at træde frem i en anden form. Jeg så ned ad mig selv og gav et lille gisp. Jeg var lavet af det samme materiale, som bygningene stod i. Jeg var lavet af vand, men trods det, at min krop nu var lavet af levende vand, var jeg nu i stand til at gå og røre ved alting. Det var på mange måder som at have en fysisk krop, blot en forskel, at den var uden modstand. Alles øjne var rettet imod mig, ikke fordi det var noget særligt for dem at se en person, der var lavet af vand, men fordi Ali Maria havde henvist til mig. Hun flyttede blikket væk fra mig og så nu i stedet på hver enkelt af rådets medlemmer, imens hun fortsatte med at tale. Bettina er hendes menneskenavn. Hun husker ikke længere, hvem hun er, ej heller ikke, hvor hun kommer fra. Hun har glemt sit sande ophav, og hun husker ikke længe, at hun engang var prinsesse i dette land. Hun vendte sig om, så direkte på mig og sagde, vil du lade os hjælpe dig med at huske dig på, hvem det er, du er? Det gik op for mig, at den forestilling, jeg haft som børn, om at være prinsesse for et andet land, rent faktisk var sandt. I det mindste var det en sandhed her. Jeg vidste meget om at være menneske. Jeg vidste meget om at være Bettina, men intet om at være prinsessen. Hvem var hun? Og hvad var hendes betydning? Og hvorfor blev hun kaldt for måneprinsessen? Hvor kom det med månen fra? Der stod jeg så med hovedet fuld af spørgsmål, der mindede om min sjæls mørke nat pludselig trængte sig på. Det var her. Det var det her, det handlede om. Jeg havde glemt, hvem jeg var. Jeg havde glemt mit ophav. Jeg forstod nu den sammenhæng, der var mellem det, jeg oplevede her, og det, der skete den nat. Alt, hvad jeg har oplevet siden den nat, havde ført mig til dette sted og til denne tid. Til disse mennesker og til denne mulighed. Og jeg vidste bare, at jeg måtte sige ja tak til deres hjælp. Dette var min chance for at finde ud af, hvem jeg virkelig var og er.
Der var en del af mig, som ikke var menneske, men som var mere noget andet, og jeg ønskede at lære hele mig selv at kende, så jeg kiggede ud over forsamlingen og nikkede. Uden nærmere forklaring eller instruktion begyndte de at synge igen. Denne gang var det mere som en tone end som en sang. De holdt den samme tone i noget, der føltes som en evighed. Det lød smukt og virkede meget beroligende. Og jeg så også, hvordan sangen fik mit barn og jeg til at falde i søvn. Og ud af hende svævede en ny udgave, en babyudgave. Jeg selv var faldet i en form for trance, og ud af mig kom en ungdomsudgave. Jeg var nu til stede i 4 forskellige udgaver. Sangen stoppede, og Alle Maria, som var den store moder, havde sat sig med babyudgaven af mig i sine arme. Hun så ned på det spæde barn og talte. Vi vil alle lade denne baby være den første til at fortælle os sin historie. Hun vil selv vælge, hvad det er, hun ønsker, vi skal se. Det er ikke også op til os at dømme eller bedømme det, der bliver vist og det, der bliver fortalt. Hun holdt en lille pause. Hun så direkte på mig og sagde, jeg er ked af, at vi er nødt til at være til stede, mens dit barn og jeg viser dig det, hun har til dig, men det er nødvendigt. For at vi kan transformere hendes oplevelse til noget visuelt, du kan se, må vi alle forene vores kræfter. Vil du acceptere vores tilstedeværelse? Igen nikkede jeg bare. Rundt omkring lukkede folk deres øjne og faldt i en dyb meditation på nær Ali Maria, som studerede mig og min reaktion, alt imens hendes hånd lagde sig forsigtigt på mit baby-jegs lille hoved. Hun strøg hende stille og roligt over panden med den ene finger, alt imens hun viskede til det lille barn. Vis os dit sinds historie. Langsomt, men sikkert trådte et billede af en drage frem i ilden på det store bålfad i midten. Jeg stod lamslået og bange. Det, der viste sig i ilden, skræmte mig af en eller anden grund. Jeg var ikke sikker på, om jeg havde lyst til at se, lyst til at huske. Inde i ilden fortsatte historien med at vokse, og landskabet bag dragen trådte tydeligere og tydeligere frem. Og med et var jeg ikke længere i den store sal. Jeg var rejst ind i scenen for bålet, og jeg var fanget der, i hvert fald for nu. Ja, det var så kapitel 5, det store råd. Vi ses kapitel 6. Hej.